Tror du på det? Ja. Vi vinder 3-1. Fordi clean sheet, det kan vi ikke holde. Kom nu, Jenny, så er hel! Nej, da! For helvede, hvor er du rent, Dennis! Der er sgu ikke nogen, der vil købe dig! Du har ikke i bukse mere end Silkeborg! Det går jo lidt, som man havde frygtet. At vi forsvarer mere, end vi angriber.